De 10 bedste Prime-smag ifølge internettet. Nummer 10. Lemonade. Denne smag minder meget om Lemon Lime Prime, men er mindre bitter og mere sød. Nummer 9. KSI Limited Edition Orange Mango. Denne Prime, som du nok aldrig får fingrene på, smager ikke så meget appelsin, men mere af mango med en svag appelsinsmag. Nummer 8. Strawberry Watermelon. Elsker du tyggegummi, så vil du helt sikkert elske denne smag. Nummer 7. Metamoon. Denne sjældne smag kan ifølge Logan Paul og KSI ikke beskrives, men mange beskriver den som at smage af bær og candyfloss. Nummer 6. Lemon Lime. Den mest forfriskende af alle Prime-smagene er uden tvivl denne. Nummer 5. Grape. Den kan enten smage for meget som medicin, eller være en anelse for sød. Nummer 4. Orange. Appelsinsmagen smager ret meget ligesom andre drikkevarer med appelsinsmag, men det er nok lidt federe, fordi det netop er prime. Nummer 3. Blue Raspberry. Mange mennesker beskriver den smag som blå slush ice, der fås på tankstationer. Nummer 2. Tropical Punch. Denne smag vil teleportere dig til en tropisk ø, så snart den rammer din smagsløg. Nummer 1. Ice Pop. Denne prime smager præcis ligesom smeltet raketis, altså dem med vingummierne i, og det er blevet alles yndlings prime smag. Dobbeltklik på skærmen, hvis du gerne vil prøve prime.